Og hvad så, at turen har kostet et sidespejl, og du kunne have været færdig for 2 timer siden? Mr. Cool as Ice, det er mig, der tager skraldet. Hvis skraldespanden var på nettet, kunne den have fortalt, at den var tom. Ligesom i sidste uge. Og ugen før det. Optimer din forretning og pas på miljøet med Internet of Things. Se mere på telia.dk/IoT.